Den her uge har vi lært om faglig læsning. Vi lærer om at læse bedre og finde svar hurtigt. Vi har forskellige værksteder. For eksempel, vi har dansk samfundsfagsværksted, hvor vi lærer om genre. Vi har også matematikværksted, hvor vi lærer om at skrive svar med sætninger. Og nu skal vi interviewe Hanna og stille spørgsmål omkring dansk og matematik. Ja, hej Hanna. I dansk, hvad har du lært i dansk? Jeg har lært forskellige genrer af tekster. Og var det sjovt, eller har du lært noget nyt? Ja, jeg har lært noget nyt, men... Altså, var det spændende? Nej. Ikke rigtigt? Okay. Hvad så med matematik? Hvad har du så lært der? Ikke noget nyt. Det var altså noget, jeg kunne. Og var det spændende og sjovt? Eller var det bare det samme? Det var Matematik. okay.